Sovjetunionen blev dannet i 1922 og var en sammenslutning af 15 lande med Rusland som den største og Moskva som hovedsæde for alle 15 lande. I år 1941 blev Sovjetunionen angrebet af Tyskland. Det var Tyskland, der førte en regulær udryddelseskrig i Sovjetunionen. Der var over 25 millioner sovjetborgere, som mistede livet under 2. verdenskrig fra 1941 til 1945. Efter 4 år med de mest omfattende krigshandlinger, verden havde set til dato, valgte de sovjetiske styrker i april 1945 at gå ind i Berlin. Det var Sovjetunionen, der spillede en afgørende rolle for Tysklands nederlag. I 1961 begynder DDR-opførelsen af Berlinmuren for at lukke for strømmen af flytning fra DDR til Vesten. Samtidig blev grænsen mellem DDR og Vesttyskland lukket. Oliekrisen i begyndelsen af 70'erne var med til at redde den sovjetiske økonomi, da deres eksport af fossil energi kunne kompensere for deres manglende produktion i landet. I 1979 indmarcherede Sovjetunionen i Afghanistan. Dette betød en forværring af forbindelserne mellem USA og Sovjetunionen. Pakistan følte sig udsat på baggrund af de sovjetiske soldater ved deres grænse. I 1980 efter oliekriserne faldt oliepriserne igen, og Sovjetunionens vigtigste indtægtskilde blev derfor hårdt ramt, samtidig med at de lige havde engageret sig i en dyr krig i Afghanistan. Præsident Brezhnev dør i 1982 og bliver efterfulgt af Andropov, som dør blot 16 måneder senere. Herefter følger Tjernenko, som dør også efter godt et år. Og der sker altså stor omrokering på præsidentposten i Sovjetunionen i denne tid. I 1985 kommer realpolitikeren Gorbachev til, som forsøgte at holde Sovjetunionen sammen ved at reformere systemet indenfra. Gorbachev opgiver DDR, og Berlinmuren faldt den 9. november 1989, efter at folket væltede den kommunistiske regering. Da Sovjet og derefter de kommunistiske regeringer viste mangel på styrken og viljen til at gøre brug af magt. Ugen efter murens fald blev der dannet en ny regering, hvor halvdelen af medlemmerne ikke var kommunister. I 1988-1989 trak Sovjetunionen sin trop ud af Afghanistan, hvilket viste nogle svagheder i Sovjetunionens politik, man aldrig før havde set. Under et topmøde mellem Gorbachev og Bush i december 1989, erklærede Gorbachev, at eksistensen af de to tyske stater, DDR og BRD, ville blive ophævet. Et halvt år efter blev DDR optaget i Forbundsrepublikken, hvor de dermed blev tilsluttet til NATO. I oktober 1990 blev Tysklands genforening gennemført. Dette gav et signal af, at Moskva havde mistet kontrollen med det internationale. I år 1990 blev Warszawapagten opløst i samarbejde med NATO, som følge af kommunismens sammenbrud i Østeuropa. Nu var der kun én verdensmagt tilbage til den store politiske scene, og det var USA. Det gjorde, at de andre magter skulle omdefinere deres udenrigspolitik. Sovjetunionens sammenbrud skete dog først i 1991, som en følge af hændelser som Berlinmurens fald og deraf den tyske genforening. Inden sammenbruddet var Sovjetunionen verdens største stat, den stærkeste militærmagt i sit kontinent og diktatur styret af Kommunistpartiets jernnæve. Sovjetunionens ophævelse skete under et møde den 8. december 1991, hvor præsidenterne for Rusland, Boris Jeltsin, Hviderusland, Stanislav Shushkevich og Ukraine, Leonid Kravchuk, deltog. Sammenbruddet gjorde, at der opstod 15 nye stater, hvor Rusland var den mest væsentlige. Opløsningen skete ikke uden kamp og spild blod, men sammenlignet med lignende begivenheder i verden og størrelsen på imperiet Rusland, var opløsningen relativt fredelig. Efter sammenbruddet af Sovjetunionen vidste de tidligere lande, som var en del af unionen, ikke hvad de skulle tro på. Kommunismen havde lidt nederlag, og de vestlige demokratiske idéer begyndte derfor at tage indtog i landene. Rusland og de andre østeuropæiske lande begyndte at omforme deres system fra planøkonomi til den langt mere succesfulde markedsøkonomi, og kommunismen blev udskiftet med andre vestlige ideologier. Nogle lande tog liberalismen og kapitalismen til sig, men især i Rusland var nationalisme det nye sort. Russerne havde længe manglet noget at tro på efter kommunismens fald,
og nationalfølelsen var det eneste, der havde overlevet.